Ja, okay. Nej, den kommer sgu ikke til duen der. Filmer du ikke bedre over? Hvad fanden gør vi lige? Hvad gør vi? Jamen, den er jo i stykker. Hvad gør vi? Ja, Simon, du skal ikke være ked af det. Det er bare min gummihans, der er gået i stykker, så... Men det gør så det, at ham der den polske læge der ligner sådan en eller anden Gollum eller sådan noget. Han skærer hul i min kugle, og så hiver han den her sædestreng ud, og så føler han sådan en spejlevandsting. Det er ligesom om, at når han hiver i den her streng der, så føler man lidt, man har lyst til at gøre sådan. Man kan bare ikke trækker helt op i skulderen, det er ikke engang løgn. I skulle prøve det. Ja, og så kom jeg hjem, og jeg fik nogle smertestillende, og det var ligesom om, at de virker rimelig godt, de her smertestillende. Jeg faldt i søvn i bilen på vej hjem, og da jeg så kom hjem, så kommer min store hund på 50 kilo, og den der bare savnet far i de der 2 timer, den er væk, så den hopper lige op i kuglen på mig. Tak for det. Det var jeg bare glad for. Ej, nu skal vi ikke snakke mere om mine kugler. De er ligesom kendt nok i forvejen her i Aalborg. Jeg læste på BT's hjemmeside, at der var 3 mænd, der forsøgte at grave et lig op for at dyrke sex med det. Så har jeg tænkt, hvor lang tid skal sådan et lig ligge for at være tilpas rød? 10,5 dage cirka. Ja, det er noget, jeg har hørt. Det er klamt. Men godt. Ej, jeg får at vide, når jeg laver stand-up, at jeg så snakker lidt for meget om min kæreste. Det jeg tænker at holde lidt op med igen, fordi at hun har valgt at slå op. Så mig og min ekskæreste. Vi havde været vores hund. Hun har sådan en lille Amstaff-ting, sådan en psykopat-kamphund der. Og jeg har så sådan en fransk bulldog, og så har jeg så den hest der også med. Det er sådan en fransk bulldog, det handler om. Amstaff bulldog. Amerikansk Staffordshire, fransk bulldog. Yes, så er det på plads. Så har jeg tænkt om, hvordan må de snakker med hinanden, de her 2 hunde her. Det er sådan noget med, at en fransk bulldog går hen der og... Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Amstaff, hun går hen. What you saying, bitch? Huh? I'm gonna whoop your ass. I'm gonna make you into dog food. Fransk bulldog kigger bare mega arrogant tilbage. Lidt uff. Pisse ligeglad. Jeg skal lige noget drikke. Skål. Det var godt, I kunne komme. Ej, men lidenskab, det er så dejligt, og jeg er så glad for det. Tak for det. Min ekskæreste, hun var sgu ikke sådan den mest kloge, der fandtes på denne jord. Til gengæld så er hun pisse ulækker. Hun sagde sgu mange dumme ting, sådan, hun var ikke den skarpeste knaller på havnen. Der var en dag, vi var oppe og skinner, så siger jeg til hende, prøv at lige klamle ud og fisse ud på flisen, og så tjene 500 kroner til far. Der gik jeg nok lidt over stregen, det skulle jeg sgu aldrig have sagt, jeg kan godt se, hun blev noget stram der. Begyndte hun at hisse sig faktisk sådan rimelig meget op. Det koster altså kun en 50'er. Så sorry. Vi kunne godt lide at eksperimentere sådan lidt i sengen. Så var en dag, der lå vi sådan og lege med analsex. Altså ikke på mig, det har vi dyrket længe. Ja. Nej, men så stod hun der på alle 4 her. Lå jeg så med der. Jeg havde jo fugtet fingeren først. Så lå jeg så blidt der, så nuller hendes anus der. Kiggede så op bag den der fodboldbane og røven. Er det godt, skat? Og hun kiggede så tilbage. Hun kunne så ikke se mig, fordi jeg var jo ikke bag røven igen. Det er dejligt, skat. Bare giv den hele armen. Og det gjorde jeg så. Det var sgu nok ikke
lige hende alligevel, altså. Så kan hun bare udtrykke sig klart, ikke? Altså. Nej, men efter jeg sådan slap af med hende, så begyndte jeg sådan at lede efter den store kærlighed. Og jeg tænkte, jeg måtte skulle prøve det der netdækning. Så jeg gik ind på Rato og arbejdede på film. Lige min aldersgruppe, de var lige gamle nok. Jamen altså, jeg er ikke til 60-årige mænd, altså, det siger man ikke til. Nej, men så et andet sted på nettet, der fandt jeg en pige, og hun sagde, at hun elskede mig, og hun var guddommelig smuk, og hun var så dejlig, så jeg besluttede mig for at gifte mig med hende. Jamen, jeg ved godt, det var sådan lidt overilde, men altså, men det var kun én gang og sådan noget. Jeg kan bare ikke forstå, at nu har jeg sendt penge til hendes flybillet 4 gange, altså, det er åbenbart så færdigt ved at modtage penge i Nigeria, jeg ved det ikke. Det var fordi, det var sådan en skam. Jeg læste også, jeg læste meget på internettet, så det er sådan muligt YouPorn og nej, men der sad jeg på BT's hjemmeside også, og der læste jeg, at der var et par, der havde fået trillinger, og de syntes, det var hårdt. Det forstår jeg ikke. Altså, jeg kunne godt tænke mig at få trillinger. Altså, hvor svært kan det være at så stille sådan 3 vippestole op foran fjernsyn og sætte noget teletoppes på, eller den kører i sådan et loop. Og når de så bliver så gamle, at de begynder at kravle rundt, jamen, så bygger du bare en hundegård ude i haven, og så derude med dem. Og når de bliver gamle nok til at modtage ordre, jamen så sender du en uge at vaske op, en til at støvsuge og en uge at arbejde. Eller man ser fars bøder. Og så kører det bare. Jamen altså, hvor svært kan det være? Ja, det var helt vildt. Jeg var sammen med en pige, og hun kunne godt tænke sig at dyrke sådan noget SM-sex. Jeg tænkte, jeg ville godt give hende et glask bag, når vi dyrker sex der. Hun ville have pisker og alt muligt. Jeg skulle så ikke ind på nettet sådan, og fandt ud af, at sådan nogle de koster, de var godt dyrere. Og jeg fandt kollagen, der var sådan rimelig billigt, men det var kun til valakker og sådan, tror jeg ikke. Så, men så sagde hun, at jeg kunne bare bruge redskaber hjemme. Så jeg fandt en rundbold. Om det er rigtigt nok, jeg kan selv spørge hende, hun ligger begravet nede i Roldskov. Der er nede og grave hende op en gang imellem, så. Ja. Yes. Nej, men jeg har lidt et problem, eller jeg har flere, men et af dem. Jeg er ludoman. Det er faktisk lidt det er et stort problem for mig. Det er fordi, jeg spiller utrolig meget pæk, så. Så velkommen til aftens vært. Jesper Andersen. Ja, det er igen.